Vi kan bare tage noget kaffe. Vi andre har jo lige fået over ved Grenium. Ja, vi venter lidt. Det kan vi lige godt gøre, når vi nu har dig lige. Ja. Jeg har jo også en masse film med Grete på og sådan noget. Nå, ja. Og ved du hvad? Det er jo sådan noget, der er sjovt senere hen og her. Jamen, jeg elsker, for nu Lars sagde til mig den anden dag, mor, har du ikke nogen billeder? Og det gjorde han også for barn, og det kiggede jeg på den anden dag, jo ved at kan du ikke lige rykke den lidt, sådan, hvis jeg skal igennem, så knyver det lige lidt mere. Nå. Ja. Det tænker jeg ikke over. Og jeg venter lidt, vi har lige drukket dem. Vi har lige drukket kaffe, ja. Ja, tak. Jeg pisker det lidt nye ind i. Nå. Så tænker jeg, det kan jeg til bruges til noget andet. Ja. I skal passe på, for når Ove har været i flyen, så er der ikke meget tilbage. Jamen, det er Svend lige så. Ja, Svend er lige så. Jeg kan gå og drikke af den uden, jeg ved det. Nå, det er fløskum. Ja. Ævel kan jeg have fløskum? Ja, det må du selv have. Nej, jeg lærer mig lidt til Lars. Ja, men det er slet ikke, at han spiser æblekage. Jeg ved det ikke, han tør ikke sige det. Når jeg lægger fløde oven på en æblekage, så skraver Svend alt fløde ned. Ja. Ja, og så kan jeg få lov at spise æblekage. Men så er jeg så fornuftig, jeg gemmer altid lidt, og så går jeg ud på og putter på til mig selv. Skal vi smage den her rundsvigerkage? Ja, den købte jeg i morges, da klokken var 6:30. Ja, men den er ikke tør endnu. Det tror jeg ikke. Nej, den er ikke under. Hvad er du her, Sommer? En lovskage. Skal du få brunsviger? Nej, jeg har fået brunsviger nok. Når jeg har fået sådan en brunsviger, det er jo godt. Hvis jeg har den her, så kan du bede komme til. Men der skal vi ikke afsætte, fordi vi kunne da bare køre til mig. Ja, men ved du hvad, det er det, som jeg siger, ved du hvad... Ja, så kunne du have kørt den vej rundt og hente os. Ja, tænkte vi egentlig ikke om. Nej. Nej, det kunne vi da godt men det er så mange gange, vi siger, ved du hvad, vi kan godt få børnene til ditten og datten, men altså, jeg har det sådan, når jeg vil afsted, så vil jeg afsted, så skal det være nu, og så vil vi ikke sidde og vente. Nå jo, men det har ikke været nogen ulejlige for mig. Nej. Jeg kører den nye fire køber. Nej, jeg gav den ene vej, og Marie den anden vej. Jeg havde jo sagt, at jeg skulle gøre det. Hvad gav du sådan en tur derovre til? Jeg gav Så gav jeg ham 5 kroner drikpind, og det gjorde jeg ikke. Jeg tænkte, så får vi vel los i hårdmes, ikke? Det var en af de sorte, jo. Ja. Var det en af de sorte? Ja. Nå, okay. Ja. Det er det mest nu, herovre. Ja, det kan jeg forstå. Ja. Det er ligesom i bybusserne, de er også sort nu. Ja. Det var lige meget bare lige opløst ordentligt, og bare lige givet ud af det. Ja. Så har vi jo ikke noget imod dem, jo. Nej. Når den går og knalder folk ned og laver skidt og lort, så... Ja. De skal bare opføre sig ordentligt. Ja. Og følge danske lov. Ja. De er nødt til at følge vores kultur. Vi kan jo ikke komme ned til deres land og få langt dansk kirke og dansk traditioner med os. Og derfor så synes jeg, det er en god idé til at optage en prøve nu. Ja. For at komme for at bevæge et andet, ligesom... Ja, det er ligesom det mangler også bare, for det der kan jo ikke nytte noget. Ja. Nu må I skulle spise noget æblekære. Jeg kan da sætte tykke det hele næste uge. Jeg synes jo nok, jeg noget æblekære og flødeskål. Jeg skal nok også tage en portion, men ikke lige nu. Svend spurgte også, skal jeg lave noget mad til dig, og så sagde, det skulle du skulle spørge lidt på. Jeg tænkte far, hvor jeg skal have noget, når jeg kommer hjem. Gerda, hun spiste et stykke rugbrød med tomater til middag. Ja, det var ikke mig. Nej. Det var ikke mig, nej, det var ikke. Jeg spiste 4 her. Gjorde du det? Er det cyklen her til? Nå, på kondicykel eller rigtig cykel? Nej, på kondicykel. Nå. Ved du hvad, altså, det er rigtigt, det siger Marie også jo, at vi har det skidt godt bagefter, når vi er motioneret. Jamen det har vi også, ja. Svend har fået sådan nogle kæbestav, ligesom stav til stavgang, har han noget med. Ja, det er også fint jo. Ja. Du er ikke til solbrænden mere, som det var dengang vi var over ved dig, har du det? Nej, men det er sådan det også, jeg har stadigvæk lidt god kulør. Du siger stadigvæk godt. Ja. Kan du huske, at vi danser over på græsplænen nu? Ja. Lars sagde også, jeg skulle håbe over, at han er, så vi kan snakke om dengang, vi gik i vandet. Ja. Ja. Hvor kæft, jeg tror aldrig, jeg har kommet ind igen. Ja, det var noget dejligt vand derovre, ja. Og du, I har ikke ret langt til vandet, jo. Nej. Jeg har heller aldrig været der så langt. Det gamle hus, det er vel ikke der med? Det gamle hus, vi sov i? Nej, det er jo kommet andet et i. Nå. Er det I, man bor også? Ja. Nå, det må I også godt bo, ja. Ja, der er ikke noget der. Mm-hmm.
Nej, vi har heller aldrig været så længe derude i år, som vi plejer. Nej. Jeg har kun post til den 14. september, og vi tog hjem den 10. oktober. Ja. Det er den varmeste måned i oktober måned, ja, eller den mest tørreste i 30 år. Ja. Nå, det er vel en dejlig tid i år, det. Ja. Det er svængeligt kød til stranden. Du kunne da kigge på mig, du kunne bare våge til at række dig skulden. Ja, vi skal da vende os i andre. Jamen, de andre. Der er mere ævlgrødet over endnu. Ja. Med fløen. Ja, men så kan jeg sgu da piste det, ved det. Jeg kan ikke huske, om Lars spiser ældre, det kan jeg altså. Det går ikke så højt. Nu blev det noget, Marie, da vi kom stille med en lille piske. Det vil jeg godt tro. Du var vist. De kunne ikke få en halv, så tog de skulle ja, det var lige meget. Ja. Det er jo hvad, jeg kan bare drikke en halv liter pisbløde på mig selv. Jamen, det kan Svend også. Jeg må passe på. Men jeg må ikke gøre det, selvfølgelig. Det må jeg heller ikke være rigtig for. Det kunne jeg, da jeg var ung mand. Ja. Jeg kunne godt finde på at drikke sådan en halv liter. Ja. Men der gik jeg også til vægtløftning og sådan noget. Der fik jeg brugt nogle. Ja, der bruger man lidt mere. Ja. Er du klar over, du satte mad på i går? Ja. Og så gik du ind og lærte. Ja, du ikke sådan. Ligesom, hvad var det mig, så jeg satte på ham på ryggen? Jeg var en anden, der aldrig er uden. Jeg har også tabt så meget, Marius, det kunne I se. Ja. Ja. De skulle have haft en dejlighed for 10 år siden. Ja. Nu orker de det jo ikke. Men det er sådan en spil dag, hvis en af dem falder fra, så kan den jo klare sig. Jeg har lige taget et enkelt stykke til. Ja, vi har spist. Vi andre, vi har spist hele dagen. Nå, ja. Bare tage noget, der er rigeligt. Ja, nu kan jeg ikke have mere. Vi skal også kunne spise til aften, ja. Vi skal jo have mørbrød til aften. Ja, men selv tåbe. Jo, det er fandme godt. I fad, det er fandme egentlig godt. Ja, det er dejligt nemt. Der ligger lige et stykke fad i det. Og det er godt nok, at der er dårlig en gryde i stedet for. Men jeg skal lige have det jævnt lidt, fordi jeg synes, det er blevet lidt tyndt. Ja. Men vi skal passe på, vi skal have det meget fedestof på. Nej. Det skal da, hun er, når hun koger grøntsager, så hælder hun det der grøntsagsvand lige i panden i køen. Mm. Og så er det de tynde der til. Ja, det er en sov, siger jeg. Jamen, jeg var også til at bruge kartoffelvandet. Ja, men jeg jævner det altså ikke, fordi Mikkel er jo også noget, der fedder. Ja, det er sgu godt nok. Ja. Svend har tabt næsten 20 kilo. Jeg tabte så 8 nu, så nej, altså gå ned på 6. Jeg har taget et par kilo på igen. Men du har da ikke behov for at tage noget? Nej, men jeg følger jo hans mad. Jeg går ikke og laver mad til mig selv. Jo. Det er jo derfor. Mm. Det kan vi godt finde på. Nå. Jeg tager fedt til sove, og så tager jeg pølse selv. Eller sådan noget. Nå, nej, jeg følger. Det er Svend, der laver mad, så. Jamen, det er ikke nogen problem på at lave to retter med. Nå. Ej, det gider jeg. Jeg skal lære med alligevel. Så. Ja. Og ved du hvad, så jeg gør, så som mange heller ikke gør. Jeg laver normalt mange. Altså, hvis jeg skal lave, ikke nu laver jeg ikke mange frikadeller. Ja. Jeg kan godt finde på at lave 20 gange. Ja, eller hvor mange nu kan være på panden. Ja, men det er da ret til pålægger. Jamen, så, ved du hvad, så kan jeg bruge den med, så kan jeg bruge den anden gang. Ja, så er I nemme mad en dag. Ja, det er da dejligt. Ja. Ja, det er fint. Det er noget, der sætter sig. 200 sovs i middag, mens vi var det i år. Ja, vi er jo ikke. Jeg trænger ikke, hvorfor jeg ikke var med. Nej, der var kun dæk til 4. Ja, der var kun dæk til 4, ja. Det var heller ikke nogen aftale med, at jeg skulle med, altså. Nej, det var da bare mig, der sagde, at vi skulle da være søn en anden dyk som noget. Nej, men nu vil jeg lige skære lige vidt mig det. Det var jo tidligt togebøger, jeg var ude i sengen.